Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi sidde på Freaky World Prison endnu en gang. Og i den her video, der skal vi nemlig tale om en lille ting. For det er nemlig sådan, at her forleden dag, eller i går tror jeg faktisk det var, måske var det sidste nat, fordi jeg optager den her søndag aften. Men sidste nat, der kom jeg ind på Freaky World Prison, og jeg havde ikke taget mit kit hit. Nu er det dog lige løbet ud, så jeg kan altså ikke tage det igen, tror jeg ikke. Prøv at se, du kan ikke... Okay, ja, kittet er i hvert fald udløbet. Men der prøvede jeg at tage mit kit hit. Og der skete altså det, at mens jeg mindst ventede det, så fik jeg faktisk et hit. Og jeg tror det eller ej, vi har fået det her Marge Simpson hit. Og det skete lige efter, jeg havde snakket med en person om, at man aldrig fik hit. Jeg sad faktisk på Discord sammen med en person, som, og vi sad og sagde sådan, at man får jo aldrig nogensinde hit og sådan noget. Det, han havde bare prøvet virkelig længe på at få hit, og han havde købt det 4 gange uden at få det. Og så kommer jeg ind. For tredje gang, altså hvor da jeg tager kit hit sådan, eller hvor jeg har købt kit hit. Jeg fik det jo både første gang, da jeg overhovedet købte kit hit og tog det. Og så har kommer jeg altså ind her, den tredje uge i streg, på den sidste dag, og prøver at tage det, og så får jeg det. Så jeg har altså vundet et hit mere. Og men altså, det kunne ikke være meget bedre. Der er dog også sket en lille anden ting. Det er nemlig sådan, at vi har altså mistet bandehuset. Det er virkelig, virkelig nederen faktisk. Lad os lige prøve at skrive Pet Riot. Jeg ved faktisk ikke, hvem der har fået det nu. Skal vi lige hurtigt prøve at løbe over og kigge, for det kunne da være meget interessant. Og så kan vi eventuelt smide noget voice chat på og rende rundt og snakke med nogle mennesker. Det kunne virkelig også være sjovt. Den er købt af... der står ingen ejer på. Mærkeligt nok. Vi kan altså ikke løbe derind, så det, som I kan se, det er altså ikke vores. Okay, jeg tænker simpelthen, at vi skal rende rundt og snakke med nogle folk i voice chat og se, hvad der sker. Okay, der er der nogen, der snakker deroppe. Du skal ikke bestemme. Jeg snakker med ham privat, så han er FK, så... Nej, det er han ikke. Jo, han er. Nej, han er ikke. Det skal vi slet ikke bestemme. Jeg kan godt lide din kat. Tak. Han er ikke AFK. Hej, hvad så? Hvorfor vandt du ikke Trade War? Jamen, jeg tror ikke lige, var helt aktiv i den der Trade War der. Jeg var ikke lige god nok. Kan du ikke ride på min team? Jeg kan godt ride på den. Det er en rainbow, kan du se dem? Jeg det synes, er en sådan en rundt om. Tusind tak. Du er faktisk med i en video lige nu. Ja. Mhm. Må jeg få screen? Selvfølgelig. Så tager vi screenshot. Så. Men altså, det kunne ikke være meget bedre, tak. Det her. Husk at like og subscribe til Shadys. Lige præcis. Tusind tak. Hvad sker der? Banger er der en, der skriver i chatten. Sådan, banger. Nå, hvis I ikke vidste, det er derude, så Labymod, det er altså, eller det her voice chat her, det er altså en ting, der følger med til det her Labymod, som jeg sidder med, som altså gør, at jeg kan, ja, hvad kan jeg gøre? Jeg kan danse i sådan Minecraft, jeg har en masse emotes her, det koster dog nogle penge, ikke? Men, der kan man i hvert fald få lov til at danse og sådan noget. Og jeg faktisk, lige når der er den her video, den er oppe, så kommer der altså til at komme en giveaway på min Discord-server, hvor I kan få noget, der hedder Labymod Plus. Og det gør altså, at I kan få sådan en kongekron på hovedet. Nu har jeg den ikke lige på in-game, men jeg ved ikke, om vi kan finde nogen, der har den. Hvor kunne det være henne? Er der nogen med en kongekron på hovedet? Det ved jeg faktisk ikke. Men i hvert fald, så kan I altså join min Discord i beskrivelsen. Og det kan jeg kun anbefale jer. Hvis I godt kan lide mit content, så kan I altså få notifikationer, hver gang jeg laver noget nyt inde på min Discord. Og altså, så kan du måske komme ind og være first på mine videoer, og det er mega nice. Ja, nu hvor du alligevel har kørt ned i beskrivelsen for at join min Discord, jamen, så kan du da også lige smide et like på videoen, og smide lige en kommentar. Du kan altid skrive, hvad skal vi sige, man kan skrive i kommentarerne? Ved hvad, jeg synes, man skal skrive hit i kommentarerne, fordi at vi har fået det her Marge Simpson hit, og det... Så viser I bare, hvor nice I er derude, og hvor hype I er for det der. Altså, prøv lige, det hit der, det kan vi sælge, og så kan vi eventuelt lave nogle fremtidige giveaways, eller lave nogle mega fede videoer. Det kunne være så fedt. Hvis der er nogen af jer, der har forslag til videoer og så videre, så er I mere end velkomne til at jamme i Discord nede i beskrivelsen, og så kan I altså, vi har et rum derinde, der hedder forslag. Og derinde på den der forslagkanal der, der kan I altså få lov til bare at skrive alle de forslag til videoer, I kunne tænke jer. Så hvis der er noget specielt, I godt kunne tænke jer at se på min kanal, så skriv noget derinde, så har I i hvert fald muligheden for, at det bliver lavet på et tidspunkt. Okay, men nu synker jeg altså, at vi skal op i A+. Men hvad? Hej. For satan, der var fart på den der. Ja. For sådan. Den var en smule hurtig. Ja. Ja, og så løber han igen. Ej, nice. Okay, det skal altså lige siges, der måske ikke lige er sådan mega meget gang i det lige nu. Klokken er snart... Den er 20 minutter over 10 om aftenen på, og folk skal altså op i online under, eller online skole i morgen og sådan noget. And what the mange herinde. Hej, hallo. Hej Shadys. Må jeg komme ind? Du er sådan lidt grim.
Vi bruger en kæft date. Selvom du ikke engang kan huske model 2. Au! Elle har bare fået en finish i shit, eller hvad? Så står man bare der danser lidt med emotes. Men ja, det kan man simpelthen gøre i Leaping Mode. Så kan man altså få de her emotes. Og det er super nice. Der har lige været sådan en mega rare emote i item shoppen her. Den her dag, som den her video blev lavet. Og det er altså Infinity Set. Og det er altså det, der gør, at jeg kan sidde ned inde i Minecraft. Og altså, det synes jeg er mega nice at kunne. Vi kunne også prøve at se, om vi kunne røve VV'en. Det tror jeg dog ikke, vi kan lige på den her video. Men det kunne da være mega nice, hvis vi kunne på det tidspunkt. Vi kan prøve at gå ned og sælge noget brød. Ved I hvad, det synes jeg, vi skal gøre. For som I kan se ud på min bal lige nu, så har vi altså 8 millioner. Og vi kunne altså godt bruge nogle flere penge, fordi vores bande, vi har altså kun 28 millioner. Eller kun. Okay, det vil jeg ikke sige kun. Men 28 millioner, det er faktisk en god chat. Men ja, man kan altid bruge flere penge på free devil. Altså, det er aldrig nok. Så vi tager altså alt det her brød, vi har her. Bortset lige fra den der, de der 60 der, for den kan vi ikke sælge derovre. Og så løber vi altså bare afsted. Min brødre! Min brødre! Min brødre! Min brødre! Nå. Det er godt. Ej, det er sådan. Må jeg ikke drikke dig, Sadis? Nej. Jo. Nej, jeg har brød på mig alt muligt. Sadis, jeg vil ikke give mig den pet, da. Ah. Sadis. Han prøver virkelig bare at dræbe mig om dig. Nej, kan du komme her? Nej. Jeg kan ikke løbe mere. Sadis, hjælp! Vi ses. Sadis. Hvad sker der? Folk lige kommer bare hen og siger hej, og de har hentet at sige, hvad sker der? What? Okay, jeg blev bare slagtet. Nice. Men vi skal ind og sælge vores brød her, og så skal vi altså tjene de her penge. Så kan vi lige hoppe op her? Det kunne vi i hvert fald. Og så skal vi højreklikke her og ride afsted. Men hvad laver... Okay. Folk de... Altså... Hurtigt afsted herinde. Okay, lad os lige løbe op på overetagen. Oh no. Please. Please. Oh, okay, han skal også bare sælge brød. Færd, ikke? Okay, så er der altså ikke nogen, der har gjort noget. Men, prøv lige at bemærke, hvor mange penge jeg tjente der. Prøvede ham der lige at dræbe mig? Hvad? SB er sej, jeg løber med dig nu. Gør det bare, Shadis. Du er lidt hurtig. Synes du? Han solgte da så også lige en inventory brød. Jamen altså, det skal der også være plads til. Jeg skal i hvert fald ikke forhindre noget. Jeg gider altså ikke til at dræbe folk med brød på sig. Det gør jeg altså ikke herinde. Hvis folk de er sådan flinke over for mig, så sker der altså ingenting. Så dræber jeg altså ikke dem. Men hvis folk begynder at slå på mig, jamen så slår jeg det også tilbage. Chris, jeg tror ikke på, at vi to snakker. Snakker I? Ja, vi gør. Jeg er ikke med mig, men det er okay. Hej igen. Hej. Og det er altså et nice pet, det her. Shadis. Hvad så? Jeg har altså virkelig ondt af den her kat der. Hvorfor har du ondt af katten? Fordi at du sidder oven på den altså. Den er legit uddannet. Katten er uddannet, prøv lige at se. Det er Shadis Lambo. Altså. Ja, det står ikke så for den. Trebla afstand. Bare flyv efter. Okay. Jeg kommer til at hoppe af katten. Men alligevel. Shadis, vil du ikke købe mig ud, bror mand? Om jeg vil købe dig ud? Ja tak. Hvad får jeg for det? Hvad koster det? Du koster 780.000. Det er sådan en DB. Ah, så lad mig købe mig ud. Jeg ser YouTube så. Nej, hvad du ved? Nej. Okay, der var lige en, der skrev til mig, at jeg skulle til spawn. Det bliver jeg nødt til. Sådan der, jeg er her nu. Ja, hvor blev han af? Han var der. Hej. Tak, jeg vil gerne gøre det gratis dog. Ej, fuck det, Shadis. Hvorfor kommer jeg altid til... Ja, jeg kommer med. Kan du ikke trade med mig, please? Ved du godt, hvad det er? Det er et diamantsværd med en chance på. Det er rigtigt, Shadis. Ja. 10 point til Shadis. Tusind tak. Jeg tror, der er sharpness 1. Sharpness 5 på. Er der sharpness 5 på det? Ja. Jeg vil gerne byde en diamant for det. Det er dit svær. Er det mit svær? Ja. Har du mit svær? Ja. Du bydes droppe lige nu. Nej. Nå. Ja, okay. Hej. Hej. Shadis, du skal lige give mig den. Du får ikke min Lambo? Jo, det skal du.
Nej, så der har jeg skrevet altså, er det et ja? Er det et ja? Er det et ja? Hvad? Han gik i vanish! Hva? Room herinde, eller hvad er inde i? Oh. Cool boy, det der, jeg føler virkelig ikke, det der, det er legit. Hej alle sammen, tak fordi I gad at se med på den her video. I skal huske at ramme den røde knap nede i videoen, og så skal I like. Hej.